Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. I dag skal vi lege med noget glimmerværk. Og hvad er nu det for noget? Det er en fin måde, hvor man kan embellish sit tøj, enten sit færdige tøj, eller når vi skal sy en ny t-shirt, så kan vi putte noget glimmer og noget sjov og ballade på. Det er det her Odie Shine, vi skal lege med. Og jeg har lige lavet her på en cowboyjakke en fin guldrose. Det kunne jo være, at jeg havde fået en plet på denne her cowboyjakke, og jeg havde noget, jeg skulle skjule. Jamen, så er det her jo en god løsning at få sit tøj til at holde længere ved at få det til at se smartere ud og give det lidt blingeling. Lad os se, hvordan det fungerer. Det findes i rigtig mange fine farver og fås i de her små bøtter. Og det er en shell, så det er ikke sådan noget, der drysser ud over det hele. Og i bøtten, og vi starter lige med at vise på bagsiden, der er en fin tegnet trin for trin vejledning, som er meget sigende om, hvordan man skal gøre det. Så ligger der en lille spartel, og på den spartel er der også en QR-kode, hvis man skal ind og læse endnu mere om produktet. Så findes der forskellige skabeloner, man kan bruge til at føre shellen henover. Man kan også bruge tape, hvis nu for eksempel man skal have et par striber ned af sine bukser i siden. Jamen så vil man også bare kunne bruge tape og så på den måde lave nogle formationer og køre shellen henover og så trække tapen af bagefter. Men lad os prøve med hjertet her. Det her, det er noget, der skal blive til en børne-t-shirt. Og det, der lige er vigtigt, det er, at det, man arbejder på, det skal være forvasket. Fordi hvis det er noget stof, som kryber, så skal det være sket, inden at materialet her kommer på. Så sørg for at have vasket dit stof, eller dine leggings, eller hvad du nu vil putte noget på. Det skal altså være forvasket. Så placerer jeg min skabelon. Og den taper jeg så fast, og det kan være malertape, eller noget, der i hvert fald slipper stof let, man bruger til at sætte skabelonen fast med. Så tape skabelonen fast, og hvis det, som i det her tilfælde, er elastisk stof, så skal skabelonen sættes rimelig godt fast. Hvis det er fast stof, så er det fint nok bare lige at dække hjørnerne. Og vi skal lige passe på, at vi får fat her og får fat i, ikke dækker motivet. Og det er jo fordi, vi skal stryge ned over med den spartel. Så vi skal være sikre på, at vi ikke kommer til at rykke på skabelonen. Nu ligger den godt fast. Jeg har ikke lyst til at få det her med på mønster, så det dækker jeg også lige af med en tape. På den måde kan skabelonerne bruges meget forskelligt. Fordi man kan dække noget af og bruge noget af det andet, der er tilbage. Sådan der. Så skal vi i gang med at smøre shellen på. Og nu er jeg jo ligesom med mine cremer derhjemme. Jeg skal huske at have det, der sidder på låget. Men det er simpelthen sådan en lidt tyk masse her med glimmeret, så det er ikke noget, der drypper eller noget, eller drysser ud. Det er ret enkelt at få på sparklen. Og så kører jeg simpelthen et lag ud over her og trækker sparklen, så vi får lukket alle udstansningerne i skabelonen. Og det kan man altså godt være med til fra en ganske ung alder, det her. Når lige der er en voksen ved siden af. Og det kan altså både være på dine bukser og din skoletaske, eller det kan være på skoene. Det er mange steder, det kan bruges. Materialet er vaskbart, så når man har puttet det her på en t-shirt for eksempel, så skal man fremover vaske t-shirten på 30 grader. Det er det, glimmeret kan tåle. Så sådan trækker jeg simpelthen
rundt og få fyldt alle hullerne ud. Jeg kunne også have kombineret flere farver og valgt, at noget, halvdelen af den ene side skulle være sølv, og den anden skulle være den her flotte turkisblå. Det kan sagtens kombineres ind over hinanden med farverne. Så lige så stille put lidt på ad gangen på sparken, og så få trukket det ud her. Skal jeg lige være optaget, den her skabelon går langt ud til kanten. Bitte prik her, vi skal have med. Og hvis der er nogle detaljer, så kan man også godt bruge en pensel. Så tror jeg, vi har været rundt i alle. Så har jeg fået dækket det hele. Bare lige lidt heroppe. Sådan der. Og så skal de her materialer, vi har brugt til at putte det på med, bare i vand med det samme, man er færdig med projektet. Så ned i en balje vand her, så kan jeg skylle glimmeret af. For at lige låge på her. Og så skal vi have skabelonen, og det skal altså også af med det samme, man er færdig med projektet. Ser det godt ud? Ah, men det er fint. Og så skal jeg selvfølgelig passe på, at det ikke lige klapper sammen her. Sådan der. Så nu er selve processen med at smøre det på færdig. Og jeg tager lige tapet af min skabelon, og så skal skabelonen også ned i vand med det samme, så det ikke får lov at tørre ind. På den måde kan man bruge skabelonerne rigtig mange gange. Og så skal jeg det have lov at tørre i en time, og derefter så skal vi stryge. Så har glimmeret hvilet i en time, og så skal jeg lige afslutte med at stryge, så jeg får det fixeret. Jeg lægger sådan et strygeklæde henover, og så skal vi stille strygejernet på lige mellem 2 og 3 prikker. Det er cirka 180 grader. Og så holder vi strygejernet over i 45 sekunder. Og det skal bare holde stille i 45 sekunder. Så har jeg dækket hele motivet i 45 sekunder med varme. Og jeg kan så tage strygestykket af. Og nu er varmen fikseret det. Og det betyder nu, at det er fast til at kan bruge til at sy eller have t-shirten på. Men skal du have dit projekt vasket, så skal du vente 24 timer med at vaske. Så rigtig god fornøjelse med at peppe de sjove ting op med noget fint glimmer.